Vi er inde på Hovedbanen og kridte i dag. Kridtbanditterne. Paragraf 2, paragraf 8, paragraf 12, paragraf 14, paragraf 17. Kender du grundloven? Danmark er monarki, ikke demokrati. Hej Martin. Hej. Og der er Jeg kan jo ikke lyve fra, det er mig, der har skrevet det. Nej, det er jo lige det. Så hvordan kan det være, du har skrevet det, Martin? Jamen det har jeg jo skrevet, fordi jeg tror, at de fleste går og siger, at vi er demokrati jo, fordi hæfter sig ved vores grundlovssikrede rettigheder, og alt er så godt, så jeg synes, at jeg vil vise, at det var det ikke, og det er jo netop for at vise, at jeg også har skrevet paragraferne ovenpå. Og paragraf 2, den siger jo, hvem det er, der har magten her i landet, eller det er den, hvor man uddeler kongemagten til en mand eller en kvinde, som det blev i 1953. Og faktisk er det også paragraf 2, hvor der står, hvad styreformen er. Der står monarkisk og ikke demokratisk. Ordet demokratisk findes slet ikke i grundloven. Og hvis vi så tager paragraf 8, der står der, at dronningens regering, det er der mange, der ikke er klar over, men hun sidder altid i regeringen. Hun er altid med ved regeringsmøderne, og faktisk bestemmer hun også regeringsmøderne. Det gør hun via paragraf 12. For paragraf 12 siger, at dronningen er øverste myndighed og udøver sin magt igennem ministerne. Det vil sige, at ministerne skal gøre, som dronningen siger. Og sådan er det helt konsekvent. Det er jo derfor, vi kunne se Villy Søvndal, da han gik frem og lige pludselig var smadret stolt over, at han kunne få Venstre til at gå med til at give skattelettelser til de rige firmaer, der havde overskud, samtidig med, at man indførte de der begrænsninger i, hvor længe man måtte være arbejdsløs for de svage. Og det er jo i virkeligheden ikke Villy Søvndals eller SF-politik dengang, men det har altid været dronningspolitik. Ja, okay. Så det vil sige, at har vi demokrati i Danmark så? Nej, vi har det der faktisk hedder repræsentativt demokrati. Og repræsentativt, det betyder bare noget, der ligner. Det betyder ikke noget, der er. Så det er faktisk sådan en politisk teater, vi har inde på Christiansborg. En forklædning, ja. Ja. Okay. Ja. Og Ja, jeg har så ikke nævnt paragraf 14 og paragraf 17 i det, jeg lige har sagt nu. Men det er fordi paragraf 14, der står der, at det er dronningen, der udnævner og afskeder ministerne. Og det er jo derfor, der efter et valg, der kan vi jo altid se, at de skal gå op til dronningen. Man udpeger en kongelig undersøger, der skal gå op til dronningen og foretage en eller anden handling med dronningen, inden de går ud og prøver at danne en regering. Og det er fordi, det er i virkeligheden er dronningen, der danner regeringen via den kongelige undersøger. Derfor kan den kongelige undersøger også risikere at skulle tilbage til dronningen flere gange, hvis det, som dronningen allerførst ville have, ikke kan lade sig gøre. Og paragraf 17, det er jo den om, hvem der sidder i statsrådet. Og den meget vigtige paragraf i grundloven er faktisk paragraf 17 stykke 2. Der står, at alle vigtige beslutninger og lovforslag vedtages i statsrådet. Og det vil sige, at der foregår ikke nogen vedtagelse i Folketinget. Der stemmer man bare. Og der skulle man meget gerne stemme, sådan som man har vedtaget i statsrådet, at man skulle stemme. Ellers kommer regeringen jo i undertal, og så kan dronningen udskrive valg. okay, det er mange informationer på en gang, som der er nok en stor mundfuld for folk af. Men du har også andet budskab. Skal vi se på det? Du har kridtet derovre med omkring dronningen. Ja, okay. Det er jo lidt det samme, kan man sige. Ja, men lad os lige se Hovedbanen her. Du kan lige læse det op, Martin. Ja, der står, vidste du, at dronningen bestemmer over ministerne, og det er jo det, der står i paragraf 12, som jeg lige nævnte før. Det er, at dronningen er rigets øverste myndighed og udøver sin magt igennem ministerne, det står der. Så det er faktisk ikke ministerne, der bestemmer over dronningen, det er dronningen, der bestemmer over ministerne. Ja, okay. Så det er derfor, du er her i dag, at du kridter omkring grundloven og det, du lige har sagt omkring, få det ud til folk, fordi folk er uoplyst omkring det. Ja, og så synes jeg, at det er et meget godt sted, og så når man lige kommer hjem fra ferie her på Hovedbanegården, så kan man komme ud til virkeligheden og se, hvordan er det i virkeligheden. Hjem til sin slavetilværelse. Jamen, skal vi gå videre til Rådspladsen, og så slutter vi af her? Ja, jeg skal over og lave det også, fordi nu flere steder nu blevet. Ja. Tak for det, Martin.